Hej, jeg hedder Elvira, og jeg har været her hos Elisabeth siden 2018, så det er blandt andet mig, du vil komme til at møde, hvis du kommer herned i butikken for at få en behandling eller kigge på vores produkter. Og fordi jeg har været her i så lang tid, så har jeg jo også nået at virkelig sådan forelske mig i nogle af de her skønne produkter, som er hernede. Og så har jeg samlet nogle af dem, som er mine yndlingsprodukter, som jeg bruger virkelig ofte. Og det første, det er den her cleansing milk, som jeg bruger til at fjerne min makeup. Og det, der er virkelig godt ved den her, det er, at den ikke udtørrer huden på samme måde, som rigtig mange ansigtsrens gør. Så når du har vasket dit ansigt, så er du ikke sådan helt tør. Der er ligesom stadig fugt, og ja, det er så dejligt. Og den anden ting, det er Rose Drops Tonic, som er virkelig forfriskende også at bruge efter cleansing milk, for lige at få alt i bakterier og hvad der kommer på huden i løbet af dagen af, og få resterne af cleansing milken af. Og ja, den dufter virkelig fantastisk også. Så er der Herbal Face Exfoliator, som jeg elsker. Jeg elsker følelsen og duften af den. Den må man så kun bruge 2 gange om ugen. Men det er så også det, jeg gør, hvor man jo selv kan vælge, sådan, hvor grov den skal være. Den dufter bare virkelig godt og gør også huden virkelig fugtet og fjerner alle de døde hudceller. Så har jeg solcreme selvfølgelig. Jeg skal på ferie lige om lidt, så der skal jeg helt sikkert have den med. Den er virkelig god og beskytter huden. Hvor man dog stadig bliver brun, så det er virkelig et plus. Ja. Så har vi avocadocremen, som jeg bruger især om vinteren faktisk. Men den er bare virkelig god, også fordi den er lidt federe i det. Så den beskytter virkelig huden og tilføjer virkelig meget fugt. Og det kan jeg bare sindssygt godt lide. Og så er der selvfølgelig serum, som jeg lige nu bare bruger som erstatning for natcreme, som også er virkelig, virkelig god og fugter huden. Og det er jo så sådan en, du kan få med i månedens gave i den her måned. Så det kan man jo også lige udnytte. Men det var mine yndlingsprodukter.